Bor der en fugl i farmor og farfars fuglekasse? Og den tjekker der lige ud. Nå, kan man rive sig på den skrue? Hvad er det for noget? Der er huller alle steder. Hvad sker der med? Ventilation, udmærket. Og det var måske bare en fod, jeg kunne se før. Jeg troede, det var en gren. Eller i sådan et stykke... En hale. Kan du komme med igennem her? Falder de ud? Falder de ud? Den der gren, den har lagt. Men jeg troede, det var en gren, men det er bare en af dens klør. Jeg føler sig overvåget. Er det Big Brother her, eller hvad?